kiss for you. Goddag, velkommen til. Hvor står vi henne lige nu? Ja. Et sted, hvor Emil han også skulle have stået. Altså, jeg havde aftalt med Emil, at vi skulle mødes lige herinde i den her Lucky Block ting her. Ved Lucky Block gutten her, ikke også? Men så kommer han ikke, og jeg ved faktisk ikke, hvor han er henne. Men ja, sådan kan det jo også gå egentlig. Så ja, og hvis I prøver at kigge ud i højre side, så har jeg, altså jeg er blevet rig. Jeg er simpelthen blevet rig. Og det skyldes rigtig, rigtig mange af jer derude, som bare har sendt os nogle penge herinde. Altså det behøver I slet ikke. Fordi ja, I har set, hvor dumme vi er til at bruge dem. Men ja, tusind tak til jer, der har gjort det i hvert fald. Men jeg tænker, at ja, Emil han må vel være tilbage i basen eller sådan et eller andet, tror jeg. Det må han være. Lad os lige hurtigt prøve at hoppe til F-Home. Som der engang. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day. Emil, hallo. Hvad er det, der sker her? This year. Emil, det er ikke jul endnu. Nej, har du nissehue på? Prøv lige at tage din hjelm af. Har du ikke haft julehat på endnu? Selvfølgelig har jeg. Hvad biler du dig ind? Emil, det er ikke jul endnu. Det er ikke engang december. Hvad biler du dig ind? Har du jul? Det er november måned, Mikkel. Ja. Ja, måske er jeg lidt tidligt ude, Mikkel. Du har lagt rødt gulvtæppe i. Det er jo fordi, jeg skal i julestemning. Last Christmas. Okay, Mikkel, jeg kan også Jingle Bells. Den har jeg faktisk også øvet mig på. Oh. Ja, hvad? Den lå lige der. Så prøv. Hvad? Den slipper fri! Øj, hvordan dævlerne de kom derud. Og der var, prøv at se, der er bare 30 køer i samme her. Og vi får bare looted items på looted items. Men Emil, prøv at jeg giver dig ret i, det er utrolig hygge med gulvtæppe, det er det virkelig. Og jeg tror, at jeg tror vi har en hyggelig faction lige nu. Faktisk. Okay, det larmer ret meget det der, Emil. Det er dit arbejde, du kan stå og gøre det der. Vi har nogle planer for i dag. Er det ikke rigtigt, Emil? Hvad? Vi har nogle planer for i dag. Det har vi jo nemlig, Mikkel, yes. Og det er at komme rigtig i julestemning. Vi har også nogle planer ud over det, som jeg havde tænkt på. Så, og det er blandt andet, vi skal lige hurtigt vise jer ting, som vi har fået lavet siden sidst. Og det er blandt andet, at vi har fået lavet en kiste til rene looted items. Og det er altså alle de her forskellige ting. Og hvis vi kigger over på vores væg herovre, som er til looted items, så er den næsten fyldt med alle mulige forskellige ting, der er, og der er... Det her, de er altså alle forskellige looted, eller det er ikke alle... Ej, der er, prøv at, der er... Der findes over dobbelt så mange, ja, flere looted precis. Items, men det, jeg vi har næsten af. Fyldt ud med forskellige ting her. Prøv at se, den jeg har fundet her. Jeg har fundet en rare til 601 dollars. Og bare lige for at sige det, der findes også legendaries. Ja, som kan være sådan 10.000 dollars værd eller sådan noget der. Men ja, så det går rigtig godt lige nu. Men ja, til planen, ikke også, Emil? Så har vi, altså for det første, så har vi også fået os en raid-kiste hernede, som har en masse forskellige ting, som vi faktisk skal bruge i dag, ikke også, Emil? Det er rigtigt, Mikkel. Fordi vi har nemlig nogle modstandere lige derovre, ved vi, som har forsøgt på at raide os. Men det er mislykkedes. Og det kan vi kun sige ja til. Og ved du, hvem det er, Mikkel? Nej, hvem er det? Eller ved I, hvem det er derude? Kan I huske vores allerførste base, vi havde, som blev raided af nogle gutter, der stod? Ja? Ja? Prøv lige at gætte, hvem det er, der står deroppe nu og prøver på at raid os igen. Det er dem. Hov, kommer jeg til at sige igen? Ja, igen. Det er dem. Det er dem. Det er dem. Ja, og de, nu kan vi ikke... Nu, ja. Nu erklærer vi krig mod dem. Lige præcis. Så nu prøver vi på at raid dem i den her episode i hvert fald. Men først og fremmest, Emil, så har vi fået noget nyt lige her. Og... Hvad er det? Kan du forklare det, Emil? Kan du det med din nissehue der? Jeg snakker til dig, Emil. Hvad? Det er ikke nu, du skal ignorere mig, vel? Nej. Kan du forklare, hvad det her over det er? Hvad for noget? Det her? Ja, det her det er til vores spider og zombie spawner og skeleton spawner. Lige præcis, fordi hvis det er vi... Ja, det er en rigtig flot demonstration, Emil. Last Christmas. Se, hvis det er, at vi hopper op her engang. Øj, det larmer, Emil. Er du vimmervums? Sådan der. Okay, se, hvis det er, vi hopper herop engang, ikke? Sådan der. Så, ej. Hvordan er der kommet 45 kyllinger herind? Det gider vi ikke. Så få den der. Jeg tror lige hurtigt, jeg skruer ned for lyden.
Sådan der, ikke? Ja, men i hvert fald... Oj. Oh, der er nogle mange nude items der. Det var ret lækkert. Jo. Men i hvert fald så er det meningen, at de her edderkopper og skeletter og alt det der, de skal spawne herop et eller andet sted. Og så skal hvorfor er det, at kyllingen hele tiden var op til dig? Jeg ved ikke. Er det fordi kyllingen godt kan lide mig? Do you like me, chicken? Nej? Okay. Så er det... der var looted item der. Nå, det var bare en normal en. Nå, anyway. Vi skal så have lavet sådan en... lige nu, der har vi jo nogle normale dyr lige her, ikke? Grise. Hvad har vi egentlig? Vi har kylling. Vi har 4 grisespawner og en kos. Okay. Så ja. Så skal vi så også have lavet herinde, hvor at det er... Jeg må lige prøve at se, om jeg kan finde det. Det må ligge herinde. Yes. Vi har 2 spider-spawner. Og vi har en skeleton-spawner og en zombie-spawner. Så der er faktisk lidt af hvert, hvilket er super, super, super lækkert. Og det skal vi have derop. Og så skal de føres ned med vand. Sådan så de føres herned på den her platform her. Og så kan vi bare stå og slå dem ihjel her. Er det rigtigt, Emil? Det er 100% rigtigt. Og er der 116 det? Okay. Der stod de 100. Nå, den er herinde igen. Nå, okay. Men ja. Så det er simpelthen det, vi skal have lavet. Eller vi skal i hvert fald forsøge på at lave det, fordi... Jeg kunne godt forestille mig, at det var noget, der tog sådan rimelig lang tid. Kunne du ikke også det, Emil? Jo, jeg tror faktisk, at det vil tage rimelig lang tid. Ja, lige præcis. Og det er faktisk noget, hvor vi skal op over vores base. Så vi skal faktisk igennem vores vand og sådan noget, hvilket er sådan ret nederen. Ikke også, Emil? Ret creepy også, synes jeg. Hvorfor spawner de herude? Kan de godt lide guldtæppet også, eller hvad sker der? Nå, det er fordi, du har den der... Ej, Emil, du skal huske at lukke den der, ikke også, altså. Nå. Prøv at høre, Emil, jeg synes, at det der, det er noget, vi slutter med. Fordi jeg kan godt mærke på jer, der ser med derude, at det nok er super, super fedt at se os raide en base. Er det ikke rigtigt, Emil? Det er jo rigtigt. Yes. Og vi skal selvfølgelig også lige hurtigt huske at sige, at det her spil her, altså Mi Nation, ja, join da, hvis I vil. Altså, IP'en står nede i beskrivelsen. Det er vores server. Så kan I spille sammen med os. Woo! Yes, lige præcis. Og så skal det også lige hurtigt huskes at siges, at Mi Nation er en faction server. Det vil sige, at... Det går ud på, at man bygger baser for at beskytte dem, og så skal man så smadre hinandens baser. Så det er egentlig det, som spillet går ud på, og det er også derfor, at vores sidste base blev smadret af nogle andre. Så det er ja, det, der går men ud det på. Vil bare lige, for lige at sige det til jer, som måske ikke kan lide faction, så prøv at give det her en chance, fordi den her server, ja. Den er sådan noget lidt andet. Det er, faction, det er virkelig noget af det fedeste, sådan helt seriøst. Og ja, by the way, til jer, som ikke har logget ind endnu, så får I jo en gratis lockyblock, når I logger ind. Det var jo faktisk... Ja, så hvis I ikke har prøvet at logge ind på den her server endnu, så ja, får I altså en lockyblock. Og en lockyblock, den kan man sætte, og så kan man få en masse vilde ting ud af det. Ja, ved du hvad jeg lige gør? Jeg køber da lige hurtigt en lockyblock for at demonstrere det. Fordi jeg er blevet rig, Emil. Hvor mange penge har du? 41.000. 41.000? Så er du da også kommet godt fra start, siden sidst. Ja. Se, så det her, det er en lucky block, ikke? Og måden, man åbner den på, det er, at du sætter den, og så hugger du den. Ej, det mener du ikke. Okay, jeg går lige ind i skråstreg AH, og så finder jeg lige derinde. Okay, men Emil, vi skal... Er du klar? Ja, det er jeg. Vi skal finde noget. Hvad? Ja. Start. Hvad er der galt, Emil? Go! Okay, super. Vi skal på en eller anden måde her have bygget os en trappe op indtil videre, I guess. Sådan der. Er det ikke sådan? Jeg ved det ikke. Emil, hjælp! Det er virkelig uhyggeligt, det her. Jeg kan drukne nu. For hjælp? Ja, jeg kan drukne nu, Emil. Ej, kan du drukne? Det er lige præcis det, jeg kan. Kom så. Der. Der. Så der, Emil. Jeg er igennem vores base. Der er bare langt ned her. Det er der virkelig. Sådan der, har vi flere blocks, det har vi i hvert fald. Yes, jeg er oppe på toppen nu. Og som I kan se her, så har de altså virkelig forsøgt på at smadre os. Og de har haft en TNT-kanon der og sådan noget der. Hvor er du henne, Emil? Du kan TPA til mig. Cool. TPA til mig, Emil, det er lidt lettere. Kan du gøre det? Det er da godt nok cool, Mikkel. Vær cool. Og jeg teleporterer lige til dig. Ja, god idé. Tik accept. Sådan der, super duper. Ja, det snærer dog ikke, Emil, så... Ja, forstår ikke helt, hvorfor du har den der hue der på. Jeg købte lige 32 obsidian fra auktionshuset. Seriøst? Til at bygge den her kanon ud af. Lækkert, okay. Men, vi kan lige hurtigt prøve at hoppe derover af, fordi
så kan vi lige hurtigt lure, hvordan de har bygget deres TNT-kanon. Selvom, Emil, vi er jo mestrene til at bygge TNT-kanoner. Er vi enige? Det er vi faktisk. Vi har jo haft en serie før, til jeg... der er set med i lidt tid. Sådan der. Som hedder TNT Wars, hvor at det sådan set bare gælder ud på, at... ja, at bygge TNT-kanoner og smadre hinanden. Så vi, altså, vi har lidt viden inden for det. Kan vi ikke sige sådan? Jo, kan du... er du over i et faction? Yes, det er jeg i hvert fald. Og som I kan se her, så er den altså claimet af Heen, som de hedder. Så det vil altså sige, at det er den samme faction, som gjorde det ved os før. Og nu skal de her gengæld. Er det ikke rigtigt, Emil? Det skal de i hvert fald. Gengæld. Og ja, det kan godt være, at de ikke har bygget så mega meget heroppe lige nu. Men det er simpelthen fordi, at ja, altså, de har planer om det i hvert fald. Hvad står der derovre? Hej, jeg hedder Silas. Okay. De har simpelthen haft en samtale kørende der. Sjovt. Men ja, de har i hvert fald planer om at bygge her, ved vi. Fordi hvordan altså... kommer vi herover? Hvorover? Så. Nå. God, ja. Hvad med mig? Okay. Hvad laver du? Jamen, jeg prøver. Det er jo svært. Sådan der. Lækkert. Okay, så vi skal bygge en TNT-kanon, der når lige præcis derover. Og hvordan gør vi det, Emil? Ja, det er jo rent faktisk en af de gode spørgsmål, du lige stillede der. Ja, det burde du vide jo. Okay, vi går ind i shoppen, så køber vi noget dirt. Shop? Vi køber noget dirt. Skal jeg også gøre det, eller gør du det bare? Du køber også din 32 dirt. Okay, jeg kommer til at købe en stack, men det gør vel ikke så meget. Hvad har du gang i? Jeg bygger herop, Mikkel. Okay. Ja, det ser spændende ud. Det ligner ikke rigtigt. Jamen, det er virkelig også spændende. Ja. Til jer, som ser med, så skal I være forberedt på noget vildt. Okay. Og ja, det skal også lige hurtigt huske at sige, at grunden til, at der ikke spiller så mange online lige nu, så spiller faktisk kun 6 online med mig og Emil. Det er fordi, at vi optager det her sådan rimelig sent, ikke? Fordi at... så var vi sikre på, at de nemlig ikke logget ind. Ikke også, Emil? Det er rigtigt. Yes, lige præcis. Og hvis det er, vi lyder lidt forkølet, så er det også fordi, at vi er syge, så ja. Sådan der. Okay, jamen Emil, så skal vi have bygget vores TNT-kanon, og det gør vi vel. Se lige. Herovre, der har de nogle kister, og dem vil vi rigtig gerne have fat i. Hvad står der? Reddit af Silas, Nikolaj og Jep. Åh, her, I er nogle bastards. Ikke også, Emil? I er simpelthen nogle banditter. Ja, lige præcis. Så vi skal... Nu er det vores tur. Nu er det simpelthen vores tur. Og det der med, at vi sagde sidst, at det nok var en af de sikreste factions på Minasien, den her. Så holder det... Så passer det indtil videre. Altså, de har virkelig forsøgt... Da vi kom online, ikke også? Så var der et kæmpe krater i vores tag her. Men de har ikke kunne komme videre ned, fordi der var vand og sådan noget der. Så det var... Det var smart ting, der også var, Emil. Var det ikke det? Jo. Ja. Hov, sådan der. Okay, bare... Mikkel, jeg er klar. Fyr en TNT afsted. Okay, 2 sekunder, jeg skal lige hurtigt hente. Men Emil, vi skal jo bygge en TNT-kanon. Ikke? Ja. Ja. Hvad synes du selv, du har gang i? Sådan der, hvor langt rækker den? Ej. Sådan der, 2 sekunder. Kom så. Og så lige den der. Yes, okay, super. Nu er vi nede i vores base igen, og jeg skal have det der TNT der. Skal jeg have, jo, jeg tager også en lighter med. Jeg tager 10 TNT med, og lige, ja, sådan der. Det må være super duper. Jeg har lige købt noget redstone fra en inde i auktionshuset. Har du det? Mhm. Og Emil, jeg kan også godt se, at du har købt flere spawners. Jeg er lige hurtigt i gang med at dræbe en masse grise, faktisk. Der er 54 grise oven i hinanden. Jeg havde 41.000, nu har jeg $16,507. 16.000? Okay, jeg har 126.000, så jeg er stadig sådan ret rig. Hvordan har du fået alle dem? Jamen, det er folk, det er jer derude, som bare har... Og så, ej okay, ej, cool. Emil, jeg har så også været rimelig heldig i Goldflip faktisk. Så, altså, jeg har været alt for... Jamen Mikkel, så har du vel også råd til at give mig sådan 20.000.
Ja, fordi jeg ved jo nemlig, at du bruger alle pengene på noget dumt bagefter. Jamen, du kan jo se, jeg har næsten brugt alle pengene på noget fælles. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Du har, you got a point. Right there. Jeg kommer lige ud en gang, og så har jeg en masse TNT med os og sådan noget. Og så skal vi altså bygge en ordentlig TNT-kanon. Det går ikke. Det er bare sådan noget der ud af jord og crap. Oh nej, oh nej, min. Åh, jeg tror lige, at iron er logget ind. Det er jo mere at gøre det her i skjul, ikke også? Så ja. Sådan der. Åh, du er godt i gang med en, kan jeg se. Ulala. Okay. Jamen, jeg har TNT med. Vi skal så bare lige hurtigt have nogle, hvad hedder de? Er det herinde under? Åh, hvad hedder de nu, dem der vi skal have? De der, sådan, hvad hedder de, Emil? Hvad det hedder? Ja, de der, som skal droppe de der TNT der. Dispenser eller dropper eller sådan noget. Ja, lige præcis. Vi skal finde ud af, hvordan vi crafter det. Men indtil videre, Emil, så tænker jeg, at jeg lige hurtigt kan prøve at se, om der er nogen, der sælger Creeper Eggs herinde i auktionshuset. Fordi så kan vi jo godt lige hurtigt prøve at tjekke, om der er noget i de der, sådan, hvad hedder det? Kister. Okay, der er rabat lige her. Ved du hvad? Jeg kører YOLO-stil. Jeg køber simpelthen 2 Creeper Eggs til 50k. Er vi klar, Emil? Jeg ved nej, du skal ikke placere dem der. Okay. Du skal placere den herhen, og så skal du... Hvad skal jeg så? Så skal du føre den derover. Sæt den der, og så skal jeg nok... Ah, Mikkel, nu... Overfodet. Mikkel, for delen da. Ja, du skal jo ikke sætte den ned i vandet. Det sagde du. Jeg sagde, at du skulle... jeg brugte lige 25.000. Emil, prøv at høre. Det er jo meningen, at vi skal... Ja, jeg bruger ikke en mere. Kom, hvis det er, de springer de her kister herover. Okay? Jamen, det gør den, Mikkel. Du laver det bare forkert. Okay, jamen, så fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Okay, sæt den herover. Skal jeg sætte den derover? Lige der. Hej. Oj, masser loot. Sådan der, Emil, vi er raider. Vi er rige. Okay, vi har fået master ting. Okay, ikke dårligt. Så vi ved faktisk, at der er noget i de her kister her. De gemmer på noget. Jeg går lige tilbage i kisterne med nogle af tingene. Okay, genialt, fordi der er nemlig endnu en kiste her. Og der er også en kiste lige dernede. Der. Så der er i hvert fald noget i kisterne. Så vi skal helt klart også raide endnu mere. Er det ikke rigtigt? Yes, og jeg ved så bare ikke lige, hvordan det er, vi gør. Skal vi bare prøve sådan... Hvad hedder det? Skal vi bare prøve... Ved du, hvad jeg synes? Nej. Vi prøver at raide. Ja. Hvordan er det nu, man bygger sådan en TNT-kanon? Jamen, jeg har det. Prøv at kigge. Er du klar? Vi sætter en... jeg har det, Emil. Jeg har det. Vi sætter en lige... Der, ikke? Jeg er dum lige nu. Nej, prøv at sætte den der. Nej, det er sådan der, vi skal gøre, og så skal vi tænde den der, ikke? Nej, du kan godt. Du kan godt tænde den der, yes. Okay, og fordi så skal vi nemlig sætte en mere, som skal tændes bagefter, okay? Ah. Men den skal ikke kigge til herinde, den skal være lige her omkring. Lige her. Nej, jeg ved det. Okay, hvad? Den skal jo være, er det ikke noget med sådan der? Sådan der? Jo, nej, fordi så flyver den op i luften. Vi skal ikke have en, der flyver op i luften, jo. Ellers så flyver den bare over derover, det gider vi ikke, vel? Okay, jeg ved det. Okay, hvad? Okay, are you ready? I am so ready. Altså, ja. Ej, nu skal jeg lige ind i shoppen igen. Okay, det så... Det her, det er simpelthen for sjov. Ja, det kan man vel godt sige. Har jeg egentlig noget i min enderkiste? Jeg har et lucky sword. Det er også en rimelig OP. Okay, så du tænker, at du gør sådan der, eller hvad? Ja, og så sætter vi en TNT lige der. Okay. Altså, nej, lige der, så tænker jeg. Fordi så har den en retning. Okay? Så jeg tænder for den her nu, ikke også? Ja. Nej, men... Hvad laver du? Du skal ikke crouch, når du gør det. Okay, klar. Go! Og så den der. Okay, så hopper vi ned. Mikkel. Oj.
Hvad, altså virker det? Åh, gud. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg nåede ikke at se det. Ikke så meget, Mikkel. Skete der ikke så meget? Jamen, jeg... Kan vi ikke bare sætte en bunke TNT her, og så bare bare? Jamen, TNT, det koster kassen. Ja. Hvis vi prøver at kigge i shop, ikke, så kan vi se, hvor meget TNT koster. Prøv at se, en TNT koster 4.000, så er det altså ikke bare bare. Det er det altså ikke, vel Emil? Okay Mikkel, nu prøver jeg simpelthen noget her. Tænd den, makker! Let's go! Og den er... Okay. Så. Oj! Woo! Okay, det virker! Ja. Okay, det her det er crazy, Emil. Det her det er crazy. Vi er TNT Masterne, og vi benytter os ikke engang af dispensers. Okay, Emil, vi skal på en eller anden måde få TNT til at lande lige præcis herovre, okay? Kan vi på en eller anden måde få det til at lykkes, tror du? Jamen, vi skal lige... Okay, prøv nu. Okay. Sådan der. Hvad? Ja, Emil, jeg ved det godt. Det er bare mig, der lige er lidt for gearet. Sådan der. Sådan der. 3, 2, 1. Tjen! Let's go! Okay. Ja, Emil, vi skal have den til at flyve længere. Det er det, der er problemet. Den skal flyve meget længere, okay? TIP accept. Du står bare dernede. Sådan der. Vi skal have den til at flyve meget længere, okay? Det er det, der er problemet. Ja. What to do? Jeg har en idé. Og det er... Der, og så en her, og så... Og så sætter vi også en der. En hvor, siger du? En der også. Ej, jamen det kommer jo ikke til at virke, så flyver den der vej. En der. Der. Og så en der. Okay, er vi klar? Og så giv mig lighteren. Nej, jeg tænder de der to på samme tid. Er du klar? Yes. Sådan der. 3, 2, 1. Sådan der. Åh! Oj, den springer mere. Okay, så... Ja, okay. Er der på en eller anden måde, hvor... kan vi gøre det vildere endnu, tror du? Er der ikke et eller andet med, Emil, at hvis vi putter... jeg ved det virkelig ikke. Men vi har i hvert fald... Dang. I don't know. Vi har i hvert fald smadret en masse af deres obsidian. Mikkel? Ja? Jeg har da lagt et creeper æg i vores kiste. Hold da. Vildt. Yeah. Crazy. Okay, så vi har i hvert fald smadret noget af deres obsidian, kan I se. Den er allerede smadret et tak der. Jeg kan godt lige hurtigt prøve at se, om jeg kan... Jeg tror faktisk... Er det ikke et eller andet med, at hvis vi putter... En slap eller sådan noget der? Jamen, jeg tror, at det, at hvis man benytter sig af slaps, at den så flyver længere, eller sådan noget. TP accept. Okay. Sådan der. Så du har et creeper egg. Så sæt den derovre ved den der. Ui, sådan der. Ved den kiste der, okay? Nej, hvad laver du? Du skal sætte den. Sæt creeper ægget. Lige der. Hej, jeg hedder Emil. Ikke spring mig i luften. Hej. Brunka. Ej, der var kun... Okay, der var kun... Det er som at få en dårlig gave af julemanden. Der var kun kul. Ja, okay. Så vi har en kiste dernede også. Og ellers, Emil, så går det bare ud på, at vi skal destruere deres TNT-kanon. Sådan, så de overhovedet ikke på nogen som helst måde kan smadre det for os igen. Mikkel, kan du ikke godt betale mig 20.000, fordi jeg købte de der spawners? Jo, jeg har ellers også lige brugt 50.000 på creeper, ikke? Jamen, bare 20.000. Det er bare 20.000, mand. Okay. Jeg har ikke købt creeper ikke. Ja, okay. Hvor mange penge har du så nu? 6.000. Er vi klar? 6.000? Go. Ja. Hvad fik vi, Emil? Jeg fik nogle ting. Men yep. Der røg redstone dernede. Ja, Emil, jeg har det. Vi laver MLG med spand. Jeg har faktisk... Har du en vandspand på dig? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave det. Må det? Ja, det må du gerne. Mange tak. Det er bare the dream. Er vi klar? 3, 2, 1. Eller vi skal gøre det på samme tid. Vi hopper ud over her. 3, 2, 1. Go! Okay. Ej, det behøver... Vi laver MLG. Ja. Vi gjorde det. Det behøver vi så ikke. Og der ligger nogle ting hernede, kan jeg se. Det er bare noget rødt carpet og sådan noget.
Nej, det er redstone. Det er det jo ikke, Emil, det kan du jo se. Ej. Nå, vi skal hurtigt op, inden vi drukner, fordi ellers så drukner vi, og så mister vi alle vores ting, og så er der noget, ikke også? Yes. Sådan der. Aha. Nå, ved du hvad, Emil, vi har prøvet at lave vores første raid i dag, og jeg synes umiddelbart, at det gik meget godt. Altså sådan, Jeg synes faktisk, det er det billigste raid, vi nogensinde har lavet, Mikkel. Ja, prøv at, det er det vildeste raid, vi nogensinde har lavet, men det er også det dårligste, fordi det er vores første raid, vi nogensinde har lavet, så... Ja, man kan sige begge dele, ikke også? Så... Ej, man kan da godt sige, at vi fik da brugt rimelig mange tusind dollars på det der raid, selvom vi kun fik lidt ud af det. Ja, lige præcis, men det er jo sådan, det er. Altså, man ved jo aldrig, hvad der ligger i kisterne. Det kan jo være, at man raider en faction, hvor at beboerne... Der ligger 10 til middel! Hvorfor brugte vi ikke det? Okay, nu kan den ikke bruges længere. Nå, ja, det kan jo være, at man raider en faction, hvor de lige er flyttet faktisk, og der bare ligger rundt kød i, eller sådan et eller andet. Men, Emil, MLG! MLG to the Wii! Hvor hopper vi hen så? Hold da op, hva? Sikkert over en MLG. Sådan der. Vi lader helt hernede, er du klar? Det var sådan en... Ja, den klarer jeg bare 100%. Du skal da ikke snakke. Den klarer jeg 100%. Nå, prøv at, mens vi står her, så vil vi gerne sige, eller det gør vi faktisk ikke, mens vi står i vores julehygge hjem, så vil vi gerne sige tusind tak, fordi I gør at se med på den her video. Og ja, vi ved godt, at vi slet ikke rigtig kom i gang med den her monster spawner ting her, men det er også et projekt, der tager ret lang tid at lave, fordi man skal lave sådan spawnområder og alt sådan noget der. Så ja, vi synes, at det var rigtig sjovt at prøve at raid i dag, og vi skal selvfølgelig nok prøve at raide større baser og mere OP-baser, hvor de er meget OP, ikke også? Så det skal vi nok gøre, men husk at smide like på den her video, hvis I kunne lide den, og så husk det også yes, at join. Og så husk, at I kan følge vores Instagrams. Åh ja, følg der vores Instagrams, de står op på skærmen her. Mikkel Trier og Emil Trier, der poster vi bare en masse billeder op og sådan noget der, er også i virkeligheden og alt muligt nice, ikke også Emil? Ja, men husk også at join serveren, ikke også? IP'en står nede i beskrivelsen. Det, ja, de første, eller ikke de første, men når I joiner for første gang, så får I i hvert fald Lucky Blocks og sådan noget der. Så det er ret nice, og så kommer der at spille med os. Men ja, husk der at smide like, subscribe på vores kanal og blive en del af den lækre tri-familie. Ikke også, Emil? Og så har du nemlig også, det fik vi slet ikke sagt, Mikkel. Nej! Dagens subscriber i dag, det er Mikkel Fransen. Mikkel. Og hvis du derude godt kunne tænke dig at blive nævnt i næste video, ligesom Mikkel lige gjorde, så skal du egentlig bare subscribe på kanalen. Og du kan simpelthen subscribe på begge vores kanaler lige her. Yes. Og så kan du se en af vores andre gode videoer, den kan du se lige her. Ja, lige præcis. Men husk at være god med den, der skal være plads til alle. Vi ses alle sammen. Og god jul, eller det ved jeg ikke. Vi ses. Hej hej.